Velkommen til projekt Microdoser. Et metodisk og selvvidenskabeligt eksperiment med mikrodosering af små mængder psykedeliske stoffer. I den her video, der deler jeg nogle af de personlige erfaringer, jeg gjorde mig, da jeg første gang valgte at microdose. Indholdet, det skal ses som rent informativt til studie- eller uddannelsesmæssig brug, og det er på ingen måde en opfordring til at bryde gældende lovgivning eller til at eksperimentere med ulovlige substanser. Velkommen til videoen. Udover en masse overvejelser omkring sociale og praktiske implikationer ved at microdose, så var der en vigtig overvejelse, som jeg på ingen måde kunne komme udenom, hvis jeg skulle i gang. Nemlig spørgsmålet om, hvilket stof jeg skulle microdose med. Og i videre udstrækning også, hvordan jeg så rent faktisk skulle få fat i stoffet. Hvilke konsekvenser det måtte have, og eventuelle forholdsregler, som jeg skulle gøre mig. Jeg havde ret hurtigt fået mig snævret ind på, at der var to muligheder, eller rettere to stoffer, som blev fremhævet som de mest almindelige til brug for microdosing. Nemlig LSD og psilocybin fra svampe. Og af de to, der fandt jeg psilocybinsvampene som værende den mest attraktive af flere forskellige årsager. For det første så vil jeg med valget af psilocybin kunne fremskaffe stoffet på en mere samvittighedsfuld måde. Psilocybinsvampe de kan nemlig selv dyrkes med et lovligt indkøbt svampegrow-kit. Og jeg ønsker ikke at støtte organiseret kriminalitet. Og når jeg nu videre skulle være offentlig med det her projekt, så er det også vigtigt for mig at gøre det så ansvarsbevidst som muligt. Og videre, så vil jeg også med den her dyrkning af psilocybinsvampe også være 100% sikker på, hvad det var, jeg stod med, og altså i sidste ende endte med at putte i min krop. Og den sikkerhed, den var jeg ikke sikker på, at jeg kunne få, hvis jeg havde købt stoffer på det sorte marked. Ved min gennemlæsning af den danske lovgivning, sammenholdt med retstekniske undersøgelser, der kunne jeg udlede, at mycelia, det er den organisme svampe, de vokser ud af eller frem fra, den er ikke ulovlig. Den indeholder nemlig ikke psilocybin, før svampene de begynder at vokse. Det vil sige, at jeg med god samvittighed vil kunne indkøbe sådan et svampegrow-kit, som kun indeholder mycelia, uden at kompromittere mig selv under forsendelsen. Og først når jeg valgte at sætte myceliet i de her frugtbetingelser, som vil få svampene til at vokse, først da vil jeg reelt set bryde loven. Jeg kunne videre se i lovgivningen, at selvom LSD og psilocybin har mange fællestræk i virkning og bliver brugt og omtalt som nær de samme i forhold til microdosing, så er der forskel på de to i forhold til lovgivningen i Danmark. LSD er på den såkaldte liste A over ulovlige stoffer, og psilocybin er på den såkaldte liste B. Og ifølge loven, så må stofferne på liste A, og herunder altså LSD, ikke forefindes i landet. Og det er anderledes med stofferne på liste B. For stofferne på liste B, de må gerne forefindes i landet, hvis det er i forbindelse med medicinsk behandling eller i videnskabelig øjemed. Om end jeg hverken er mediciner eller konstitueret videnskabsmand, så havde den her forskel alligevel en stor vægtning i mit valg. For jeg ser faktisk mit eget liv som mit eget eksperiment. Min livserfaring, det er min videnskab. Og det jeg gør, som kan få mig til at føle mig bedre og vel, det er min medicin. Så om end det her det ikke var et godkendt videnskabeligt eksperiment, så følte jeg alligevel, at det at bruge psilocybin metodisk og kontrolleret med et selvvidenskabeligt formål, at det faldt inden for kategorien i min selvjustits. Men selvom jeg følte, at jeg kunne retfærdiggøre mine handlinger, så var der stadig den overvejelse, at jeg havde tænkt mig at dokumentere min proces og mit projekt, og dermed også dokumentere et videnskabeligt eksperiment med psilocybin, som potentielt set kunne være i strid med kravene til videnskabelige eksperimenter, og dermed også kunne være i strid med loven.
Så jeg tog en snak med min advokat omkring, hvordan jeg skulle forholde mig til den dimension med at dokumentere det her projekt. Vi talte en del om stoffer og retspleje, og jeg fik en masse god viden med derfra. For det første, at hvis jeg valgte at dokumentere mit eksperiment og min fremskaffelse af psilocybinsvampe, så var det vigtigt, at jeg producerede mindst muligt nødvendigt for mit eksperiment. For det andet, så snakker vi også om, at det var vigtigt, at jeg dokumenterede, at jeg skilte mig af med eventuelt overskud. Til sidst så talte vi om, at forældelsesfristen for et eventuelt lovbrud af den her karakter, den vil være på 2 år. Og når du ser det her, så er der faktisk gået mere end 2 år. For jeg valgte at vente til, at jeg var helt sikker på, at et eventuelt lovbrud ville være forældet. Og med den her sidste del på plads, der følte jeg mig klar til at gå videre med mit projekt, hvilket betød, at jeg konkret kunne gå i gang med at fremskaffe mig et svampegrow-kit. Hvordan det gik, det kan du se mere om i den næste video. Videoen her, den er slut, men du kan læse og se meget mere om det om microdose på microdoser.dk. Her kan du også stille spørgsmål eller komme med dine kommentarer. Tak fordi du så med. Vi ses.